behandle hinanden ordentligt, være gode holdkammerater. Sund fornuft og hårdt forsvarsspil, det er det, jeg kalder rigtig godt. Så løser man sin opgave. Det er sund fornuft og kæmpe for at undgå bukser. Sund fornuft, det er, at man udnytter folks kernekompetencer. Det er sund fornuft at gå ind og odds på Skjern Håndbold til at blive pokalmester og komme i finalen. Sund fornuft og dommerne, det er to ting, man ikke altid synes, der hænger sammen, men det er nok sund fornuft og lad være med at brokse over dem. Det kan være svært, ikke altid. Jamen, sund fornuft i forhold til banken, det er troværdighed, det er loyalitet, og det er det, man kan skrue på hinanden og altid stand snak. Det er i den grad sund fornuft at have en lokal bank. Lokale medarbejdere kender hinanden, og der altid hjælper hende.